Der bliver ved med at komme mennesker til. Så vi udsætter lige 5 minutter, inden vi går. Vi skal lige være klar til, at vi alle sammen er sikre på, at vi ikke glemmer nogen her. Så dejligt at se, at der kommer nogle nye igen her. Lisbeth, hvad er det, I demonstrerer imod her i dag? Jamen, demonstrationen går ud på, at vi er trætte af, at kommunerne sparer, og det er vores skyld, at budgetterne ikke kan holdes. Hvad mener du med, at det er jeres skyld, at budgetterne ikke kan holdes? Jamen, det siger kommunerne, at det er vores skyld, fordi vi koster alt for mange penge. Og så blev vi kaldt gøgeunger, og jeg ved ikke hvad, og det giver vi ikke. Vi giver ikke de der øgenavne, fordi vi er også mennesker. Vi er noget for os selv. Lad mig sige det, så ingen kan misforstå det. Vi ønsker ikke særbehandling. Vi ønsker respekt og ligebehandling. Hvis man skal have noget, at vi skal ud og være i samfundet, så skal vi også have den hjælp, vi har brug for. Og det er vi gode til. Vi kan også godt give noget. Så vil jeg gerne byde den næste tæller. Der kommer op, det er Michael Warming, socialborgmester her i København. Det er så flot, I står her i dag, så mange mennesker. Desværre er det også nødvendigt, I står her i dag. Og det burde det ikke være. Det burde ikke være nødvendigt, at I stod her og bad om det, som man i så mange år har sagt var hverdagen her i Danmark, nemlig respekt for den enkelte, værdighed til alle. Hvad forventer I at få ud af det? Jamen, vi forventer, at vi får råbt politikerne op, og at nu siger vi altså vores mening. Og det er vi ikke vant til at sige, men det gør vi altså nu. Hvorfor er du her i dag? Jo, jeg er med, fordi jeg også vil demonstrere, fordi de kalder os gøgeunger. Det synes jeg ikke, det er pænt. Vi er også mennesker. Men nu skal man jo spare. Er det ikke også rimeligt, at den her gruppe bidrager, ligesom alle andre grupper, der bliver berørt? Jo, men jeg synes, det er forkert at spare, fordi jeg kommer ikke ud i samfundet. Jeg skal have en til at følge mig hele tiden. Vi vil godt have, at vi kan ikke komme på ture, vi kan ikke komme i byen. Jeg hørte i dag faktisk, hvor der er 22 mennesker, der bor der, men hvor der er kun 2 personal, og det er jo ikke meget. Det er ikke meget for de handicappede, hvis de gerne vil ud. Vi er lidt ked af det, og vi er lidt langt nede. Fordi vi har haft 3 pædagoger, og de andre 2 pædagoger, de har fået fydsalen i går, så... Det er et valg, nogen har lavet. Det er et valg, man har lavet at sige, at kommunerne ikke må bruge flere penge. Og det er et valg, nogle kommunalpolitikere har lavet at sige, at de ikke bruger flere penge på mennesker med handicap. Det valg er ikke kommet ned fra himlen. Der er ingen Gud, der har sagt, at det skal være sådan. Der er nogle mennesker, der har valgt det. Og for at retfærdiggøre sig, så snakker de om gøgeunger. Det valg kan laves om. Det valg har mennesker lavet. Mennesker kan lave det om. Derfor er det så fedt, I står her. Og nu er det første gang, vi nogensinde er til sådan en demonstration, så vi må se. Jeg er optimist. Jeg tror, der sker et andet, efter vi har været herinde. Så det håber jeg. Vi er mennesker. Vi er mennesker med drømme om et godt liv. Mennesker, der har masser at give. Mennesker, der ønsker at blive behandlet ordentligt. Lad os håbe, at dagen i dag vil blive første skridt i den retning. Det var min tale.